Back extensions er en rigtig god øvelse til at træne hele bagkæden, og den kan særligt bruges af folk, der har problemer med ryggen eller gerne vil forebygge at få problemer med deres ryg. Den træner baglår, baller og lændemuskulaturen samlet i én bevægelse. Der er et par ting, du skal tænke på, når du laver øvelsen. For det første indstillingen af bænken her. Puden skal ikke være højere end hoftekanten, lidt under, så du kan bevæge dig frit over hoften. Det er fordi, at du skal rette ud i hoften, når du laver bevægelsen, og ikke bøje og strække ryggen, men holde ryggen lige i stedet for. Derudover knæene. Hold dem let bøjet. Overstrækte knæ i øvelsen her belaster knæene, blandt andet menisken, på en uhensigtsmæssig måde. Sidst, men ikke mindst, hold hovedet lige i forlængelse af kroppen og træk hagen en smule ind, så du ikke ligger og knækker nakken tilbage under øvelsen. Jeg demonstrerer lige en gang. Som du kan se, så er hele bevægelsen omkring hoften her. Der er ikke noget med at komme op og oversveje i ryggen. Det er for at fokusere på at stabilisere i ryggen og arbejde aktivt med baller og baglår, i stedet for at bøje og runde i ryggen, som belaster på en uhensigtsmæssig måde. Når du er blevet dygtigere til øvelsen her, og det ikke er nok bare med kropsvægt, så kan du vælge at tage ekstra vægt på. En god måde at gøre det på, det er at bruge en vægtskive, som du holder på brystet her foran. Jeg demonstrerer. I dit center ser bænken måske anderledes ud. Mange steder der oplever du, at bænken den er vandret i stedet for at være 45 grader. Men de grundlæggende principper er fuldstændig samme. Indstil puden, så den er under hoften, og du kan holde let bøjet knæ. Og udføre øvelsen, som vi har beskrevet her i videoen. Der er en grund til, at jeg har valgt at sige, at du skal holde ryggen lige og ikke skal runde og sveje i ryggen. Det er fordi, at de stabiliserende muskler i ryggen, de arbejder for at holde dig neutral. Og det er deres opgave, så det er det, vi træner i øvelsen her også. I stedet for at rulle op eller runde og sveje, som man ser mange mennesker gøre, når de træner øvelsen. Hvis du primært træner øvelsen for at undgå at få problemer med ryggen, så vil høje gentagelser være det bedste valg. 15 gentagelser og op efter, og måske helt uden belastning. Der er en sammenhæng mellem din udholdenhed i din lændemuskulatur og risikoen for at få rygskader. Og udholdenhed træner du bedst med mange gentagelser. Så det er den vej, du går, hvis du vil forebygge rygskader. Hvis du gerne vil opbygge muskulaturen i din baglår, i dine baller eller i din lænd, så skal der mere vægt på. Og det er der, hvor du kan bruge vægtskiven og arbejde med et sted mellem 8 og 10 gentagelser. Helt tunge vægt i den her øvelse vil jeg ikke anbefale. Der mener jeg, at risikoen for skader er for høj i forhold til, hvad du får ud af det.